Du har ødelagt min leg. Store møg dig væk. Din lille dumme lille søster. Du skal ikke smide med min bamse. Jo, jeg skal få det. Det er også mit værelse. Nej. Jo. Nej, ikke mere. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Det er det ikke, når du har kæreste på besøg. Nej. Fordi vi laver sådan nogle ting, som du ikke må vide. Hvad er det for nogen, synes? Du får dem ikke at vide. Hvad er det for nogen? Okay, vi sidder og kysser helt vildt i sofaen. I klammen. Er det sådan? Nej, videre. Og det sådan? Jeg er ikke færdig nu. Okay, så hvad? Og så nogle gange. Godt. Jeg tror ikke, jeg vil vide det. Godt. Det er til min super. Nej, væk. Det er til min super. Au. Au. Det er til min super. Jeg tror, du havde forkølelse. Det har jeg også. Men det er stadig klamt. Ja, wuff. Wuff, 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 wuff. Kan du sige wuff? Det er ikke dig, den grimme ælling. Det er ikke en grim ælling. Nå, det er et pindsvin-ælling. Nej. Jo. Nej, den hedder Pjuske. Pjuske? Ja. Og det er faktisk en and. Og så er det en meget, meget grim ælling. Nej. Og et grimt navn. Og det har hun efter min søster. Hvad? Og det har... Vent lige. Nå. Pjuske, ruske. Og det har den efter dig. Og du skulle præcis hedde Julie Dumme. Det var ikke meningen. Nej, du skal ikke lege med min pjuske. Med en grimmelding. Pjuske. Grimmelding. Pjuske. Grimmelding. Grimmelding. Pjuske. Grimmelding. Pjuske. Grimmelding. Pjuske. Grimmelding. Du skal... en frø. Godt, du ikke gjorde det foran. Hvad? Jeg sagde bare, godt du ikke gjorde det foran. Det var faktisk en dum idé. Nu røg jeg heldigvis ikke ned i min vandretøj. Pjuske han. Pjuske han er dum. Pjuske han er dum. Nej. Jo. Pjuske er ikke dum. Er du klar over, at du kommer til at trykke optag til YouTube? Gjorde jeg? Hvad er det for en dims? Nej, prøv nu. Jeg kan ikke trykke. Jamen så kan